Hej og velkommen tilbage til tredje del af vores webcast. Hej og velkommen tilbage til tredje del af vores webcast. Mit navn er Søren Brandborg, og jeg er Sales Manager i Danmark for Industrial Service og Industrial Equipment. Og jeg hedder Allan Kronborg, og jeg står for nysalg af kraner i Danmark. I de to foregående afsnit, vi har lavet, har vi jo talt om vores smart features på vores kraner. Det vil vi egentlig også gøre den her gang. De to foregående har været en kombination af sikkerhed og produktionsmæssig optimering, hvor den her gang vil vi tale om det, vi kalder Area Control Features, som i største grad har noget sikkerhedsmæssigt i sig. Der er 4 punkter, vi vil komme ind på. Protected Areas, Working Limits, Targeted Position og End Positioning. Og Allan, hvis vi skal starte med den første, Protected Areas, hvad er det? Det er vores, højeste niveau. Det vil sige, det er ren sikkerhed, vi snakker om her. Det er et område i din bygning, hvor kranen ikke må køre. Enten kan det være en maskine, et værkstedsområde, måske et kontor eller lignende, der som står i et hjørne eller midt i bygningen for den sags skyld. Men det er simpelthen et defineret område, hvor kranen ikke kan komme. Og det er sat op sådan, at det er den født med. Det er nærmest hardcode ind i den, ikke? Det er noget, som bliver lavet med kranen, og det kan ikke ændres på. Så hvis selvfølgelig kan der ændres på det, hvis man laver om i bygningslayout, men altså som udgangspunkt er det ikke noget, som brugeren kan ændre på. Men det hænger meget godt sammen med working limits. Hvad det gør det? Det er så noget, som brugeren via sin fjernbetjening kan lave, som det bliver sagt, en virtuel væg faktisk, hvor man siger, af en eller anden grund må vi ikke køre ud i den ene side af bygningen eller i den ene ende af bygningen. Så går man simpelthen ind og via sin fjernbetjening og definerer det område, hvor den må køre til kranen. Og det er noget, som brugeren han kan lave ny eller ændre og så videre. Altså hvordan det passer, det har noget at gøre med, hvordan produktionen foregår i bygningen. At hvis der er et eller andet sted, hvor der går nogen og arbejder, man siger, vi vil ikke have, at kranen kører herind over med last i. Så laver han simpelthen sådan en working limit via sin fjernbetjening. Så man kan sige en meget fast working space, hvor der ikke kranen kan komme ind, og en, der er mere fleksibel i forhold til, hvad man... Altså der er den faste, der er ren sikkerhed, og så er der en brugerdefineret, hvor man... Og hvad skal man sige, den faste, den vil jo altid overrule de andre, så den vil du aldrig kunne komme udenom. Okay, så skal vi snakke lidt om target positioning. Ja, det er jo så, hvis du for eksempel har, lad os sige 4 maskiner, som den her kran, den skal føde et eller andet produkt til, så kan han simpelthen have på så kan brugeren eller kranføreren have på sin fjernbetjening 4 forudindstillede knapper, hvor han siger, kør til maskine nummer 1. Så vil kranen simpelthen derfra, hvor han ligesom vælger at trykke på knappen, så vil kranen køre derhen, køre byrden i top og køre hen og sænke ned til et eller andet forudbestemt, som han også via sin fjernbetjening justerer ind. Og når han laver sådan et target, eller på sådan en, så vil den stadigvæk tage højde for de her protected areas og hvad han ellers har lavet, så den stadigvæk kører udenom de ting, der skal. Men han kan have for eksempel 4 punkter, han kan køre prædefineret til. Men hvad så end positioning? Hvad er forskellen på det? Det er sådan lidt mere end positioning. Det er mere, hvis man kan tage eksemplet, at du har en lastbil, man skal læse af, og den holder måske forskellige steder i bygningen. Og det betyder, at når han ligesom har fundet stedet, hvor den holder, så kan han ligesom trykke og sige, her der har vi positionen. Så kan han løfte sin byrde op fra bilen og lægge den ud på lager, eller hvad man nu skal. Og så kan han trykke den tilbage til den position, han startede i. Okay. Så det er sådan, hvad skal man sige, fra gang til gang, man kan lave sådan noget. Så også her, man kan sige noget præfix, som er
forholdsvis standard, og så noget, som er fleksibelt i forhold til, hvordan dagen den ændrer sig. Præcis, ja. Okay. Jamen, jeg synes, det var spændende. Det ved jeg ikke, hvad I synes. Men det er i hvert fald det, vi har tænkt os at fortælle om i dag. Så tak fordi I lyttede med. Godt igen. Hej.